uden en tid med håb. Verden har lykkeligvis forandret sig. Verden har accepteret det mangfoldige. Min brors verden var fyldt med smerte, med nedgørelse og med afmagt. Jeg oplever, at han er med mig her i aften. Mor ville have elsket det. Han ville simpelthen have elsket jer. Jeg har fået den ære at skulle uddele den flotte Danish Rainbow Awards ærespris. Og jeg kan sige, at denne pris i aften går til et sandt regnbuested. Jeg ved det, fordi jeg selv, da jeg var pur ung revyskuespiller, var gæst på stedet. Når jeg gik sådan ud i nattelivet efter forestillingen, sammen med specielt en skuespiller, kollega, som jeg var sådan lidt småkæreste med. Ja, det kunne lade sig gøre, han var biseksuel. Han havde simpelthen en vidunderligt lune, og ja, han hed Bjørn Puggaard Müller, hvis nogen skulle kende ham. Ja, det var fra den tid selvfølgelig. Men jeg kan sige, at vi gik ud i nattelivet, i regnbuelivet, og så storhyggede vi os. Jeg vil bede restauratør Torben Rasmussen.